I åbenbaringsbogen, det 15. kapitel, så får vi en interessant beskrivelse af dem, som er kommet til himlen, som har sejret, som det står. Og lad os lige læse det her vers. Vi kan læse det i Åbenbaring 15 og i vers 2. Og jeg så noget som et, glas, et glashav blandet med ild. Og jeg så dem, der havde sejet over dyre, og det billede og dets navnstal, står ved glashavet med guds harper og de synger Guds tjene Moses sang og lammet sang. Se, det her er noget, som Johannes han ser. Det er, hvad skal man sige, efter afslutningen på den her jords historie. Og så ser han en, en gruppe mennesker, som, øh, som står og kendetegnene på dem, er, at de har sejret over dyret og det spillet og dets navnstal. Og jeg tænker, øh, hvis vi læser det her, hvis du læser det her, kunne det så ikke være interessant at vide, hvem de har sejet over. Hvis, hvis, jeg kunne tænke mig, og hvis du kunne tænke dig at være del af den her gruppe mennesker, så er det vigtigt at vide, at, øh, hvem dyret er, og det billede og det navnstal. Og det har vi jo talt om flere gange i løbet af den her serie, som snart er stået på i et års tid. Vi begyndte den 1. januar. Og øh, ved Guds velsignelse, så, så har vi haft mulighed for at, at få en andagt hver dag. Og hvis øh, vi går tilbage igen, og i, i omkring februar måned, så vil du kunne lytte til, øh, til en hel del afsnit, som afslører, hvem dyret er. Og øh, jeg vil opfordre dig til at studere det her, hvis du endnu ikke ved, hvem det er. Øh, og det, som er kendetegnet for dem, det er, at de så synger en sang. De synger i Guds tjener Moses sang og Lammet sang. Og hvad er det for en sang, fordi at de her mennesker, de har en helt speciel erfaring, hvordan Gud han har befriet dem, og det kan vi se øh, i det 15 øh, kapitel i anden musebog, og der er det så, at øh, Gud lige har frelst Israel fra Ægypterne. Han ledte dem igennem det røde hav, og Egypterne, de satte jo efter dem, men øh, Gud han sørger for, at øh, ingen af Israelitterne, de gik tabt men at øh, øh, alle Guds folks fjender, Ægypterne, de er døde i, øh, ved, at vandet vendte tilbage, efter det var stået op som to volde på hver side, da Israel kunne gå tørskåret midt imellem. Og så er det så, at de på bredden øh, stiller sig op, og så synger de en lovsang til Gud, som tak, fordi at han har befriet dem fra deres fjender. Og øh, jeg tror på, at den her sang også er noget, som de her, som står på glashavet, i himlen, de har alt at takke Gud for, fordi at han har hjulpet dem. Han har befriet dem fra deres fjender. Og vores værste fjende, det er satan. Øhm, og der har satan ikke længere noget magt. Hvor fantastisk vil det ikke være at stå i den gruppe. Og jeg beder om, at jeg må få lov til at stå der. Og jeg beder også om, at dig, der lytter til det her, må være blandt dem, der synger Moses og Lammet sang.